Vi skal kigge mere på rotations- og vibrationsspektre, og hvad jeg vil gøre lige nu er gå væk fra den harmoniske oscillator og gå væk fra, at rotation og vibration er fuldstændig adskilt. Så lad os komme en lille smule tættere på virkelige molekyler, men vi er stadigvæk toatmolige. Så lad os kigge på anharmonicitet. Og der har jeg meget at gøre med, hvordan den potentialkurve for en toatmolekyl virkelig ser ud. Hvis vi her kigger på energien, og her som akse har bindingsafstand af de to atomer i et toatmolekyl, så ser den jo vel i virkeligheden omkring sådan noget ud. Hvor her i minimum, det definerer jo den ligevægtsafstand. Og i går brugte vi jo en koordinat, som var ikke bindingsafstand, men var forskellen mellem bindingsafstand og den aktuelle bindingsafstand og ligevægtsbindingsafstand. Så vi havde en koordinat xi, som var r minus r ekvilibrium. Og det vil betyde, at her ved den der bindingsafstand, der vil være xi med 0. Godt, men i går, der behandlede vi et system her, eller der brugte vi det model harmonisk oscillator, som betyder, at vi har den potentialkurve, som er et harmonisk potential, som ser omkring sådan noget. Måske skulle jeg bruge en anden farve. Eller et eller andet farve. Det bliver en anden gang. Og I kan se, at der er to vigtige forskelle mellem det potentiale, som en molekyl virkelig har, og den her, skal vi se på, harmonisk potentiale. Og den ene er selvfølgelig, at en harmonisk potentiale kan en molekyl ikke differentiere. Det vi har her, det er jo at have separate atomer, og derfor går energien jo også asymptotisk til den energi af separate atomer. Der har jeg ikke den harmoniske potential, der går det om uendeligt ved begge sider. Så her afviger den, men der afviger også rent faktisk her, fordi det harmoniske potentiale går ikke hurtigt nok op til uendeligt, som den virkelige potentiale gør. Men det harmoniske potentiale har selvfølgelig den store fordel, at vi nemt kan skrive op. Der har vi jo haft i går den udtryk af den potentiale som en funktion her af variablen xi, som er afvigelsen fra ligevægtsafstand. Det var en halv, en kraftkonstant, fjetterkonstant, gange xi n. Bare en parabel. Den virkelige potentialkurve, der er ikke noget lukket matematisk udtryk for det. Ligesom den her. Vi kan få den, vi kan beregne den kurve, men den skulle vi beregne altså virkelig punktvis. Fordi hver enkelt punkt i den kurve er løsning til den elektroniske Schrödinger-ligning. Så vi kan huske Born-Oppenheimer-tilnærmelse, hvor vi adskiller kernebevægelsen fra bevægelsen af elektroner, som betyder, at vi fastholder kernen i en bestemt position. Vi har valgt en bestemt geometri, bindingsafstand, vinkler, hvis der er et polyatom og molekyl. Og for den fastsatte interne koordinater, bindingsafstand, vinkler, løser vi den elektroniske Schrödinger-ligning og får en energi. Og den energi svarer til en af de der punkter her. Og hvis vi vil få det næste punkt, så er vi nødt til at skrive Hamilton-operator en gang til op, men nu med en lille smule ændrede kernekoordinater. Og så løser vi den en gang til. Hele historien en gang til, får en ny energi, så vi kan punktvis beregne den der kurve. Men der er ikke noget på den måde lukket udtryk for den. Men hvad man så gør er, nu har beregnet den der kurve punktvis, så kan jeg prøve at fitte den til et eller andet matematisk funktion,
og vi kan lave en talerrækkeudvikling. Denne talerrækkeudvikling omkring her ligevægtsgeometrien. Så vi kan skrive den op, at vores potential som funktion af her vores variabel xi. Det vil selvfølgelig være energien være xi lige med 0. Og så hvis den har talerrækkeudvikling, så får jeg den afledte af min potential med hensyn til xi, som jeg så evaluerer her ved udviklingspunktet. Det vil sige for xi lige med 0 gange med en variabel plus en halv, og så får jeg den anden afledte med hensyn til xi. Igen udledt ved beregnet ved xi vil 0 gange xi i anden, og så vil der en helt normal talerrækkeudvikling af en funktion. Og jeg skal helst have, jeg vil gerne have en mere med. Jeg vil gerne have den næste led, som er en sjettedel, og så den tredje afledt med hensyn til xi. Ja, xi. Evalueret ved xi lige med 0 gange xi i tredje. Ja. Og nu bræk. Jeg kan fedte den der kurve til sådan en talerrækkeudvikling. Eller jeg kan beregne de afledte også direkte. Men lad os kigge på nogle led. Det første led, det er konstant. Og det så set betyder jo bare, hvor jeg har tegnet den kurve hen på min nye akse, energiaksen. Og der kan jeg lige så godt vælge. Det er et valg, jeg kan vælge at sætte den til 0. Jeg har jo ingen effekt på resten af min talerrækkeudvikling. Det er bare, hvad jeg vælger som 0-punkt, og som 0-punkt er det jo smartest at vælge bare det minimum her. Det næste, det er den første afledt af potentiale her i minimum. Og hvad for en værdi har den afledte? Det er den første afledte en funktion i minimum. Tor. Den er 0. Det er det måde, vi finder minima og ekstremer. Vi beregner den første afledte funktion, sætter den lige med 0 og finder den. Så det er en valg. Det der er bare definition. Det er den første afledte i et minimum. Og dermed bliver vores udtryk for potentielle energi, den bliver en halv gange, så den anden afledte potentielle energi med hensyn til xi-an gange xi-an plus en sjettedel, den tredje afledte, det tredje, det vil være for xi lige med 0 gange xi i tredje plus højre afledte. Og hvis vi nu sammenligner det med vores simple udtryk for en harmonisk oscillat, så får det en halv kogange. Nu får vi fra talerrækkeudvikling får vi en halv. Den anden afledte på den potentielle energi med hensyn til xi gange xi-an. Den samling fra her, med den kan vi jo se, at den der kraftkonstant, eller fjederkonstant, vil vi nu bruge det, det er jo ikke noget andet end bare den anden afledte af den energi. Her evalueret i minimum. Så hvis jeg vil gerne vide, hvad for en molekyl, hvad er kraftkonstanten, så skal jeg beregne her min potentielle energikurve, og ud fra den beregne, hvad den anden afledte er i minimum. Og så får jeg min kraftkonstant. Hvad er så det næste led? Jamen alt, hvad der kommer bagefter, det er så afvigelsen fra det harmoniske potential. Den første led, det her, det er harmonisk potential. Alt, hvad der kommer bagefter, er afvigelsen, og det er det, hvad man kalder anharmonicitet. Eller også, man kalder også den mekaniske anharmonicitet.
mekanisk anharmonicitet.